Hej, velkommen til episode 4 eller 5, jeg aner det ikke. Og som I kan se, har vi bygget ret meget vores hus. Vi er i gang med at lave en glasfarm, eller glashus. Det er vores mine her, og så har vi og så lige heroppe. Ja, det er vores hus, hvis I kommer ind dør i. Ja. Så det går vist ret godt, synes jeg. Det kan godt tage lidt tid. Det kan måske godt tage et kvarter 20 minutter. Vi skal have data nu. Og alt det der. Ja. Vi har masser af jern så. Eller jeg ved ikke om vi skal kalde det meget, men 14. Jeg tror videoerne de kommer til at være på 10 minutter. Jeg laver lige en spand, og så begynder jeg at fylde vand. Super. Og det bliver en lidt lille glas, men altså, det kan være lige meget. Men Frederik, kan du ikke lige finde noget, er der kul dernede i minen? Kan du så ikke tage det, og hvis der er, kan du ikke lige hjælpe mig med at finde noget sand? Ja, bare læg det i ovnen. Jeg skal nok bruge et par stykker. Jeg vil bare tage 35. Jeg tror det skulle være nok.